Vi skal spille vores show i Aarhus. Er I klar til at lete i tisser i trus? Så ses vi nemlig lige i Musikhus. Hej alle sammen, vi er Platform, og den 19. april 2024, der kommer vi simpelthen til Aarhus Musikhus og spiller vores show, Er vi gået for langt? Og vi glæder os helt vildt. Håber at se rigtig mange af jer. Vi ses.